Og whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Rigtig hjertelig velkommen til. Jeg har virkelig glædet mig til at prøve det her spil, og simpelthen jeg fik det tilbud ud med at simpelthen at kigge lidt på beta-versionen her. Den allersidste beta-version, så takker jeg mange gange, ja tak. Og hold kæft mand, hvor har jeg bare glædet mig. Men lad os komme til sagen. Pro Cycling Manager Season 2014, det udkommer den 19. juni, hvilket vil sige i dag. Og som du sidder lige her og ser det, der er det simpelthen udkommet og kan blandt andet findes på Steam og alle mulige andre steder. Men i hvert fald, der, som det ser ud her, i hvert fald, så er der et single player, der er multiplayer, der er load og der er load scene, der er save game. Ikke så meget der, der er single player, hvor du kan køre etaper, du kan køre hele løb. Altså hvis nu du bare har lyst til at bare køre en Tour de France for eksempel, så kan du gå derind. Men du kan også spille det her karriere, som de virkelig har arbejdet lidt med. Jeg er ikke selv den store fan af deres karriere, også fordi at cykelsport i det hele taget og karrieredel, det siger mig ikke ret meget. Jeg kan bare godt lide at spille multiplayer, og så simpelthen det her Armada, eller Armada, som de havde i 2013, det er det, jeg sådan beder lidt til, at der er blevet lavet lidt ved i den her version af Pro Cycling Manager. Men som sagt, tilbage igen. Deres karrieresystem, der har de virkelig lavet rigtig meget om på. Nu nævner jeg bare i flæng, de har lavet et mere realistisk skadesystem, altså med, når ens rytter bliver skadet. Det er mere realistisk i det. Selve kontrakter, det har også fået, altså sponsor og sådan, det har fået en facelift. Og faktisk hele karrieredelen i sin plads har simpelthen fået en facelift. Og ja, ikke så meget der. Jeg kan desværre ikke spille multiplayer nu, i det jeg sidder i en beta-version, men jeg kan i hvert fald spille noget singleplayer, så jeg regner med at tage en lille etape og se, hvordan det går. Godt nok så er spillet, det har fået en ordentlig overhaling grafikmæssigt, og det er virkelig, jeg synes virkelig, det er svært at styre, men jeg regner bare med at give den gas stille og roligt. Vi tager simpelthen et stage her, og så prøver vi at se, hvad vi skal have. Vi skal have en Paris Nice. Det skal heller ikke være alt for langt. Det skal heller ikke være noget med bjerge og alt muligt, for det magter jeg ikke endnu. 18 km også. Ja, okay. Tour de Blanc, Tour de France, de Italia. Ja, vi ved også. Det er jo sådan, det er meget af de der ruter som i de andre der. 806, og der er godt nok lidt bjerge på. Men som I kan se, så er der simpelthen alle 2014's ture her. 122, en flad etape. Ved I hvad, den prøver vi skal lige at tage. Næste. Bum. Så kommer simpelthen alle holdene her, og som I kan se, Tinkoff, Saxo med Contador, Kreuziger, Team Sky med Chris Froome og Morte og Bowman og Kevin Das. Det er simpelthen fordi, at navne de sådan lavet lidt om. Der er jo ikke lavet noget database endnu, desværre. Men i hvert fald, Alberto Contador, Kreuziger, Costa, Chris Horner fra Lampre. Columbia, Duarte, Duque, Comp Cycling, Belkin. Ej, hvem skal vi have? Astana, Garmin Chart, Heisedal, Lotto Movistar, Team Sky. Ja, vi tager sgu tænke op Saxo. Det er godt nok blevet en russisk, men vi ved jo, at det er Bjarne, der har lavet. Og skal vi bare næste. Bum, så skal vi simpelthen have fundet ud af, hvem vi skal have med. Og vi skal have nogle flade rytter med, det er helt sikkert, vi fjerner. Vi skal have Carsten Krohn, vi skal have Benatti, Michael Mørkoff, vi skal have Mathieu Brassel, vi skal have Michael Rogers. Skal vi have sådan nogle flade rytter? Kills, Tantrain, Cobblestones, Sprint, så måske skal vi også have nogle sprinter med. Men det har vi jo så allerede i dem her. Men i hvert fald Marco Klum, der, Michael Trusoff. Der. Bum. Briefing. Her der har vi simpelthen, hvem der er med af mine ryttere. Og som vi kan se, så har de sådan noget fitness her. Good, excellent, good, very good, excellent. Blablabla. Der er lige Trusoff her, der er average.
Ellers så tror jeg ikke, der er så meget, der kommer her med alle de andre hold. Hvem der er med, og hvem der er favorit, og så videre, så videre. Som I kan se, så er vi ikke sådan særlig meget favoritter. Så lad os se, om vi kan lave det om. Jeg tror ikke på det, men fordi det er virkelig lang tid siden, at jeg har spillet det spil her. Equipment kan du også gå ind og vælge, hvad der skal være. Jamen, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad og hvad der er bedst. Aerodynamic, lightness og comfort. Okay. Måske vi skulle tage en sådan en der. Og så tage den der. Og så skal vi have den der, tror jeg. Bum. Apply to whole team. Og så har de simpelthen det, der er comfort 10, der er lightness 4, og der er aerodynamics 2.5. Jeg ved hvad, vi prøver lige at køre med den. Og strategi. Bum, der kan du simpelthen se, sige, hvad de skal gøre, hvad de attack. Wow, du kan simpelthen sætte det fra starten af. Ej, hvor smart. Fuck, hvor smart. Nå, i hvert fald, vi prøver i hvert fald at se, hvordan det går, og ja, så bliver det jo ellers bare spændende. Down between the sprinters. Og så er vi simpelthen i gang. Det ser jo ser rigtig nice ud, som I kan se her. Hele spillet har simpelthen fået en overhaling, som jeg så også snakkede om tidligere. Wow, undskyld, tidligere. Og det er jo nice. Hvad fanden er det her? Og det er sådan, man kan skrue op og ned og farver og alt muligt. Okay, nice nok. Der var den. Og der kan man selvfølgelig også skifte. Det er satme smart. Nå, i hvert fald, vi skal ikke ligge her. Vi skal lige have alle sammen opad. Der har vi Michael Valgren. Oh yeah. Det er faktisk spændende at se, om det er ham som er, der skal op og sprint. Jeg havde tvivler på det, man må ikke. Men i hvert fald, vi har en Brazelle deroppe. Virkelig awesome rytter i min 13'er version, kan jeg huske. Satan, jeg har vandt mange sprinter med ham. Der er simpelthen et breakaway, uden jeg har set det. Fair nok. Og der har vi, vi har Brazelle med op. Vi har dem der, Olivier, Guarin, eller Guardin og alt muligt. Og der. Okay, fair nok. Ved I hvad, vi prøver lige at spole lidt op. Sådan der. Okay, vi har alle sammen med op her. Så bare lige blive der. Hvad vi mangler? Det er Kolar simpelthen. The pack is putting the squeeze on the breakaway. A couple of teams have set themselves up as pacemakers for the pack. They obviously don't have anybody in the breakaway group. Okay, vi har simpelthen to breakaways nu. Men jeg tror lige, vi venter lidt endnu. Men i hvert fald, vi skal have Brazelle, ham skal vi have beskyttet på en eller anden måde. Der, protect. Værsgo. Så har vi Benatti, vi har Valgren. Hvis nu vi sætter Valgren til at beskytte Benatti her, så skal det fandme nok gå. Så har vi Trussato, vi har Kum. That's the end of the breakaway. The pack gave them no chance. Vi har Kum, og vi har Trussato. Han var der. Oh, wow. Der. Trussato. Så har han, har 71, så har vi Kum. Okay, vi skal have Trussato til at passe på Kum der. Bum. Sådan der, så nu har vi sådan tre okay rytter her. Så kan du godt lige slappe lidt af igen. Okay, der er simpelthen et breakaway endnu en gang, eller hvad det hedder, et udbrud. Okay, super duper. Ved du, vi prøver lige at spole lidt fremad her. Bum. That's really a punchy attack. Og de bliver simpelthen. There's now more than a minute between the breakaway and the pack. Vi har Rogers, vi har Murkoff. Okay. Murkoff. Jeg tror, vi skal have Rogers til at hælde vand. Det gør vi altså lige. Bum. Go Rogers, you can do it. Og så har vi Murkoff her. Han ligger bare stille og roligt og passer sig selv. Det er måske også udmærket. Og har en okay sprint og alt muligt. Det er lige før vi skal have ham med op, når Rogers han har været nede og hente vand her.
Rodgers, hvad har han? Han er også mega vild, jo, altså. Det er jo helt åndssvagt. Ja, det kan godt være, at vi skal have en Murkoff til at beskytte Rodgers, når det er. Murkoff, hvor er du henne? Du er der. Du skal beskytte ham der. Sådan der, superduper. Og, jamen, det ser ud til at gå okay. Altså, der er godt nok langt derop, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Lad os lige se. Uh-oh, the gap is widening. It's now more than 2 minutes. The peloton seems content to let it grow. Okay, det ser ikke for godt ud, det her. De øger simpelthen farten. Og, jamen, jeg begynder at få vand nu, så det er jo nice nok. Oh, sorry, sådan der. Kør. Og så tror jeg, vi sætter Cola her til at trække feltet lidt opad her. 79 sætter vi den på. Værsgo. Sådan der. Og så fortsætter vi ellers bare. Ser hvad der sker. Vi begynder at hente dem lidt. Det er udmærket, fordi der er jo et stykke til mål, der er 60 km. Så det er måske godt nok, at vi lige har fået sat dem til at indhente dem nu. 1,1 eller andet kilometer nu. Simpelthen. Der er også snart nogle sprinterpoint, men dem tror jeg sgu ikke, vi kan nå at indhente dem til. Hov, nu skal jeg da lige have set her, fordi det ser ud til, at mine rytter er begyndt at falde bagud, eller hvad? Nej, de er her endnu. De er her endnu. Super duper! Der er 1 minut og 9 nu. Så har vi der. Det ser godt ud. Han har bare ikke så meget liv mere, kan man ligesom se på det hele. Så det kan være, hvis vi prøver at finde en anden en. Hvad med ham her? Trusoff, op med dig. 79. Og så kører vi ellers bare stille og roligt, stille og roligt. Okay, hvor langt er der? Der er simpelthen 30 km. Wow, shit. Look out, he's breaking away. Nu er der simpelthen en breakaway igen. Ved hvad, der hopper vi fandme med. Nej, det kan jeg ikke. Ikke med ham der i hvert fald. Sådan der. Det kan godt være, det er lidt offensivt at angribe med alle ryttere her, men jeg føler virkelig, det, at vi bliver nødt til det. Vi skal i hvert fald op til dem der. Sådan der. Nu er vi i hvert fald med op, hvor det sker. Kan man ligesom se på det hele. Og venter lidt. Wow, der. Nu bliver jeg skift til at føre. Ah, Valgren! Rolig! Rolig, Valgren! Valgren! Down, boy! Down! The lead over the pack is dwindling. There's a breakaway in the leading group. Nej, nu angriber de jo. Hvad helvede er det for noget? Se her, der er 22 km. Okay, fair nok. Hvem er det, vi skal have til at vinde? Vi har Rodgers. Vi har Mørk. Vi har ikke noget vand. Det kan jeg ikke nå at hente, kære. Rodgers er sted med dig. Vi har Rodgers. Vi har Mørkoff. Vi har Kump. Okay, Kump han er bedst indtil videre. Kump. Så har vi Benacci, han er allerbedst. Aha, he's trying to give his pals the slip. Oh, nu skal vi altså lige holde øje med, hvad der sker herop. Maja simpelthen. Okay, fair nok 17 km. Okay, vi skal til at sætte noget stort tog op her. Vi tager Cola der, værsgo. The pack has just reeled in the escape group. Derop med dig, og så skal vi have Valgren, hvis du sidder på hjul af ham. Fall in the pack. Apparently, the leader is on the ground. There are just 15 kilometers left. Oh, hvem fanden var det? Ah. Okay, vi har Trusoff der, vi har Brussel. Det er ham, der skal komme allersidst, tror jeg. Benatti. Så har vi Murkoff. Sæt lige på hjul af ham. Jeg har Rodgers. Sæt lige på hjul af ham. Tosato, sæt lige på hjul af ham. Jeg har overhovedet ikke forstand på det her. Nå, Brussel. Hvor er du henne? Murkoff, Kump, Rodgers. Okay, jeg tror faktisk... Only 10 kilometers left. Brussel, han skal på der. Og så har vi simpelthen Cola her.
Ved du hvad? Du giver den bare gas, mester. The riders are closing on the last 8 kilometers of the stage, which will most likely end up in a mass sprint. Valgren, jeg tror også bare, du giver den gas. Ja, det tror jeg sgu bare, vi gør ved alle sammen. Gør sådan der. The finish line is getting close. The riders just passed the 5 kilometers road sign. Tror jeg så bare, vi sætter dem til at angribe alle sammen. Mit tog, det gik simpelthen nedad. Det gik simpelthen af død. Men det er simpelthen, fordi det er så lang tid siden, jeg har spillet det lort her. Okay. Sprint for satan. Alle sammen, sprint. Kom nu, Benatti og Murkoff. Vi har Brusselos, vi har Kump, vi har Trusov, vi har Valgren, vi har Trusov, vi har Tesato, vi har Rodgers, vi har en, der dø, og så har vi ellers bare, wow, hvad sker der? Hvad sker der heroppe? Murkoff, nej, de kan ikke følge med, gutter! Kom nu, gutter! Kom nu, nej! Nej, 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 nej! Ew, bøv, men jeg vidste næsten, det ville ske dengang med tog, det begyndte at være helt af lort. Men hold kæft, mand, hvor er det et godt spil med ham. Fuck, mand, hvor er det da helt åndssvagt. Det er det helt åndssvagt, så flot det blev. Og jamen, jeg er da også sikker på, hvis jeg havde, som jeg plejer at gøre, så plejer jeg faktisk at skrive ned, hvordan med tog det skal være og alt det her. Og så plejer det sgu at lykkes, men i hvert fald, hold da kæft, mand, det er blevet godt. Det er som om, at de ikke har taget de gode ting fra 13'eren af, som andre spil desværre gør. Tager nogle gode ting og fjerner for at sætte noget lort ind. Her, der synes jeg virkelig, det fungerer rigtig, rigtig godt. Ligesom i 13'eren. Ligesom i 13'eren, og bare grafikken her, jo, det er jo awesome at sidde og kigge på. Prøv at se her. Det er jo lækkert, ikke også? Det er lækkert. Og jamen, vi fortsætter her. Vi skal lige se, hvordan det gik ellers. Team Sarko, vi kom simpelthen på en anden plads. Ved I hvad? Det er fandme i orden. Det er sgu til at forstå, hvad for. Der, bum. Var Kivendis. Yes, Kivendas hedder det i hvert fald. Men i hvert fald, det var mit sådan review, hvis man kan kalde det sådan. Altså alt i alt, så vil jeg give det thumbs up. Jeg glæder mig virkelig til at kunne prøve det her multiplayer i hvert fald, for det er min fase. Hvad er din? Er det, at du spiller singleplayer karriere, eller hvad er det? Skriv det ned i kommentarerne. Og så håber jeg på, at du vil se med, når jeg begynder at lave noget mere Pro Cycling Manager videoer med 2014-versionen her. Men i hvert fald, du skal have tusind tak, fordi du gad at se med, og indtil næste gang. Hej hej.